Yemen, landet som tiden glemte. Et land med skyskrabere af mudder. Et land med årtusinders historie. Et land med verdens ældste hovedstad, Sanaa. Her er ingen turister. Yemen er det fattigste land på den arabiske halvø, og der er social uro imellem stammerne og imellem nord og syd. Al-Qaida har deres lokale hovedkvarter for den sydlige del af den arabiske verden her, og tusindvis af flygtninge kommer hvert år til Sanaa for at bo i de fattige dele af byen. Det er enden på en rejse, der startede i syd i en flygtningelejr. Her i Haras-lejren er der fredeligt. Men det er kun på overfladen. For de 15.000 næsten udelukkende kvinder og børn og syge mænd er ikke de, der rejser videre, men er bare dem, der bor her med deres grufulde historier og uden en fremtid. Alle andre er rejst videre for at klare sig andre steder. Ikke at de klarer sig bedre. Blot sidder de ikke tilbage her, langt ude i ørkenen, i en gammel militærlejr, uden midler til at rejse videre, uden håb om at komme hjem igen. Borte fra et håbløst liv derovre på den anden side, i Etiopien eller Somalia, lander de i en ny håbløs tilstand, blot denne gang uden krudt og kugler. Bare et håbløst venteliv i en flygtningelejr i ørkenen. Et liv i slummen i en af de større byer. Eller for de, der har råd, en tur videre op igennem Yemen, imod nord, imod håbet om et arbejde, om en fremtid. De færreste når frem. De kæmper imod alle odds og støder på knoglerne for de, der rejste før dem og ikke klarede turen. Alligevel bliver de ved, fordi alternativet ikke er til at bære. Et liv derhjemme, hvor kuglerne flyver, eller et liv i håbløs fattigdom. Det ville være nogle af verdens smukkeste havstrækninger, hvis ikke det lige var fordi, der lander 70.000 flygtninge på de samme strande hvert år. Fuldstændigt udmattede, bestjålede, pinte af besætningerne på smuglerbådene og kun med få ejendele. Kvinder, mænd, unge, børn kastes de over bords ud for kysten om at klare sig ind ved egen hjælp, gennem hårde strømme, gennem det salte vand, ind imod kysten, ind imod land. De, der klarer sig ind til kysten, tager nu de første skridt som flygtninge i Yemen.